Hej og velkommen til min podcast om Kim Fupz Andersens novelle Læreplads. I denne podcast dykker jeg ned i historien om en ung fyr, der føler sig glemt, ligegyldig og uden retning i livet. Og måske er det netop det, Fupz vil vise os, hvordan det føles at stå på kanten af en voksen liv og ikke ane, hvorfor man overhovedet er her. Lad os bare dykke ned til. Novellen handler om en dreng, som går rundt i byen uden mål. Han dropper ud af skolen, og hans forældre siger, at han skal finde et læreplads. Men det virker ikke, som om nogen egentlig har tid til ham. Hverken hans familie eller samfund. Han føler sig som en ingen har brug for. Han prøver at få opmærksomhed, endda ved at tude ved politistationen, men ingen ser ham rigtigt. Til sidst får han en læreplads, ikke i en butik, men i livet. Han siger, så kan jeg lære at være her. En sætning, der viser, hvor dybt han føler sig udenfor. Læreplads handler ikke kun om job og uddannelse. Det handler om identitet. Hvem er jeg, når ingen venter noget af mig? Kim Fupz viser, hvordan man som ung kan føle sig usynlig og overflødig i et samfund, der hele tiden forventer, at man har en plan. Novellen kritiserer måske også, hvordan vi taler om unge. Som om de bare skal tage sig sammen, i stedet for at forstå, hvorfor de bare føler sig tomme eller ligeglade. For eksempel, hovedpersonen mangler ikke bare en læreplads, den mangler mening. Jeg synes, novellen rammer noget, mange unge kan genkende. Det der med at føle sig ligegyldig, at ingen rigtig ser en, og at man bare skal passe ind i et system, uden nogen spørger, hvad man egentlig vil. Kim Fupz skriver med ironi og humor, men bag det hele ligger en alvorlig følelse af ensomhed og meningsløshed, og det gør novellen stærk. Tak for at du lyttede med. Læreplads er en stille, men stærk novelle, der siger meget om ungdom og identitet og samfundets blinde vinkler. Kim Fupz Andersen minder os om, at nogle unge ikke bare har brug for en plads, men for at blive set.